for the walking carpet. Recordings before the recording. Og ligesom vi har gjort de sidste to foregående gange. Så overrasker vi hinanden med nogle film, vi skal se og snakke om. Og Morten ved ikke, hvad vi skal se, så jeg har pakket filmen ind i en indpakning. Jeg har pakket noget, ligesom det var juleaften. Yes. Og er gaven så god? Den er så god. Måske ikke, men er måske fugtigt. Er det, fordi jeg har tørt... Åbn nu bare, Morten. Hilo Aspect i Kæbringen. Ja. Okay. Mm. Har du set den? Ja. Det har jeg. Men den er god. Den er skidegod. Mm. Ja, og det er fordi jeg tænkte, jeg var på skud ud til havneloppemarkedet i Odense hver søndag. Og jeg var på loppemarkedet på havnen i Odense her, hvor vores gæst, der skulle have været på dagens afsnit, skriver: drenge, jeg har fucket op, jeg kan desværre ikke optage den dag, vi skulle optage alligevel. Så mig og Morten var sådan, shit, hvad gør vi så? Da her havde jeg lige i 5 sekunder forinden set en film, jeg tænkte, fedt mand, den skal vi snakke om. Så jeg farer tilbage til den båd, hvor jeg stod og kiggede på filmene. Så var den sgu væk, filmen. Så måtte jeg finde noget andet. Så lå Kæbringen der og lyste mig lige ind i øjnene. Hvad har du tænkt, vi skulle se? Super Classico med Anders W. Bertelsen. Mm. Fordi det har vi lige ikke lige snakket om. Nej, vi har ikke lige snakket om Anders W. Bertelsen. Måske. Nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Han kommer. Vi kommer til at snakke om ham. Vi kommer til at snakke om ham. Vi kan se ud i fremtiden. Yes, så det kan være, at vi snakker om den på et andet tidspunkt. Mm. Men nu snakker vi. Vi går ind og ser Kæbringen. I ser vores intro. Så ses vi om 25 sekunder. 15 sekunder. Er den så lang? Ja. 5 sekunder? 10 sekunder? Okay, skriv ned i kommentaren, hvor lang vores intro er. Vi kan ikke selv se det. Roll that intro! Au! Let's try to be professional about this. Og velkommen tilbage, og velkommen til denne uges torsdagssnak. Vi, som vi sagde til at starte med, har set A Hijacking, Kæbringen med Søren Malling, Pilo Asbæk, instrueret og skrevet af Tobias Lindholm. Og husk at abonnere og trykke på klokken ved siden af. Abonner, kammer! Yes, vi velkommen til. Og læn jer tilbage. Jeg ødelagde lige den klapsalve der. Nej, det var fint. Det var fint. Vi kan bare sige det. Ja, det gør jeg nok, det glemte vi. Vi er Filmhulen. Vi er Danmarks mest visuelle podcast. Så selvfølgelig skal I gøre, hvad Morten siger. Gå ind og abonnere og tryk på klokken. Og Morten, vi har lige set Kæbringen. Ja. Og det... Handler om en kæbring. Handler om en kæbring. En meget... to sider af samme sag handler den egentlig om. Mm. Vi følger besætningens oplevelse med den her kæbring. Sideløbende med, at vi oplever bestyrelsens oplevelse med den her kæbring her. Kæbringen, den strækker sig over, hvad er det, 130 dage? Cirka? Ja, dag 134 er det hjemme, ser man. Ja, der sidder han inde på kontoret og... I hvert fald lige nu at få et bad, kan man sige. Og spoilers for filmen. Altid spoilers, når vi snakker film her. Ja, men altså, Kæbringen er... Den handler som sagt om en kæbring. Og ret hurtigt bliver vi introduceret for, hvilke karakterer vi skal være opmærksomme på, og hvem vi følger. Du sagde undervejs, at man anser Søren Mallings karakter, Peter, som værende hovedrollen. Og det har jeg sikkert fuldstændig ret i. Det er egentlig også det, man føler. Ham og Pilo Asbæks karakter Mikkel her. Men man følger altså lige fra starten af, for vi introducerede kokken. Det er Mikkel, spillet af Pilo Asbæk. Og så blev vi introduceret til Søren Mallings karakter. Peter, han er CEO for det her shipment firma her. Og så sker der på en ret filmteknisk cool måde, bliver det sådan, han bliver afbrudt i et møde. Det er Dar Salim, der går ind og henter ham. Og så får han at vide, den her Rosa, tror jeg den hedder, det her skib her, den her færge her, den er blevet kapret. Og vi sidder som ser sådan... Rosen, tror jeg faktisk. Rosen, ja. Og så er det sådan, okay, vi har lige set, at han har snakket med sin kone og barn, ham Mikkel her. Så allerede fra starten af ved man, at den her film, den er lidt anderledes. Den er ikke lige efter bogen. Og dem, som kender til ham her, Tobias Lindholm her, ved også, at han har ikke instrueret sønderlig meget. Jeg tror, han instrueret 7 film eller sådan noget. Hvor den her, det er hans tredje spillefilm, tror jeg. Hvor den ene af den her film er, som jeg har flere gange har nævnt, som, eller rost skyerne, hvor han var den ene af instruktørduen sammen med
Michael Nør eller Nord. Kan ikke huske, hvordan det udtales. Så hvis man ved og kender lidt til Tobias Lindholms instruktør, skal sige... Karriere. Ja, karriere. Stil. Eller, ja, instruktørstil, så ved man, at den her er lidt, måske lidt mere rå, og er måske filmisk lidt anderledes i forhold til din klassiske film. Og så har vi en film, der hedder Kapringen. Yes. Og jeg tror egentlig, vi starter der i forhold til en anden slags film. Mm. Fordi det er både enig i og uenig i. Jeg er enig i, at det er en anden slags film, men jeg... uenig også så stærkt et ord at bruge, men det er egentlig fordi, at... Nu skal filmen, vi diskutere. Ja, nej, for filmen er som sådan ikke original på nogen måder. Han har bare lavet en god film. Ja. Og det lyder måske lidt mærkeligt at sige, at jamen, der er mange, der har lavet gode film. Nej, han har lavet en god film. Mm. Det første, jeg kom til at tænke på, da vi startede podcasten her, det var egentlig, hvis man lytter til vores to foregående afsnit på Guards of Egypt og The Predator, så alt det, vi kritiserer deres film for, gør han rigtigt. Og egentlig alt det, vi kritiserer rigtig mange af vores film for, også film, som vi egentlig vurderer ret højt, gør de i princippet ikke forkert, for der er ikke noget rigtig forkert inden for filmverdenen, vel, men gør de bare på en ærgerlig måde i forhold til det her. Nu ved jeg ikke, hvad budgettet har været på den her film her, men det er som sådan også ligegyldigt. Fordi at man kan tydeligt mærke, at det har ikke været budgettet, der har været afgørende for den her film her. Tobias Lindholm har fået lov til at lave den film, han gerne ville lave. Ja. Og han formår at skrive historien på en måde, som ikke kræver et stort budget. Den scene, du beskriver der, hvor at Dar Salim, han kommer ind og afbryder Søren Malling i hans snak, og så siger det her med, at rosen er blevet kabret. Det er en fantastisk måde, ikke nok bare med at spare penge på, sådan rent filmisk, men sådan rent suspensmæssigt, også en mega fed måde at gøre det på, fordi at vi som seere er med 1000 spørgsmål, ligesom de selv er. Altså, vi er Søren Malling, eller vi følger Søren Malling i den der film, og det er derfor, han er hovedpersonen, og det ikke er Mikkel Peter Asbæk, der er hovedpersonen. Det er fordi, at vi som seere følger Søren Mallings karakter, Peter. Ja. Så vi aner ikke, at den er blevet kabret. Det så mega hyggeligt ud. De var på vej hjem. Han bliver godt nok lige 2 dage forsinket, men de er på vej hjem. Ja. Det går fint nok. Ja. Og så lige pludselig er de kabret out of nowhere, og så er vi med på den rejse der. Det er en enorm god måde at gøre det på, og det koster ingenting. Der er ikke nogen vild action-scene i den film. Der er ikke noget vildt prangende. Det koster mange millioner at lave den film her. Det dyreste har nok været skuespillerne. Det dyreste har nok været færgen. Eller fragtskibet, ja. Hvor det bare sådan, vi ser gang på gang på gang på gang, film, der prøver det her, men bare tænker, wow, det er folk, de vil have, det er big action, big Hollywood production, sommerblockbuster, vi skal derud af. Det kan godt være, at man vil det nogle gange, og selvfølgelig vil man også gerne have det nogle gange, men for delen, hvor skal Hollywood lære at dansk film, og sikkert også mange andre filmskaber, men det her med at tage det ned på kun jorden. Dansk. Ja, kun dansk. Tag det ned på jorden, fjern alt det der. Det bliver sindssygt spændende, sindssygt intens, alt muligt, hvis du fjerner al action, hvis du fjerner al musik. Du behøver ikke musik, den her film her illustrerer. Du behøver ikke musik for at lave suspense. Mm. Altså, den tager alt det der væk, og så er det bare råt skuespil og rå fortæller. Ja. Eller handling. Ja. Helt fantastisk. Vi snakkede faktisk sammen undervejs, da vi så filmen, det her med... At... What? What? Snakker jeg under filmen? What? Vi sad ikke i biografen, og jeg havde kæft. Omkring det her med, at Netflix... Hvor kunne det være fedt, hvis de hentede nogle danske instruktører og danske manuskriptforfattere? Ja, flere, fordi de har haft Susanne Bier med indover. Men flere... Og så, ja, så faktisk også Tobias Lindholm i forbindelse med Mindhunter. Men at de ligesom hentede nogen ind, og så ligesom viste dem. Gik op til Netflix... Det kan godt være, det bliver også stort at gøre det, Morten. Nu må vi lige diskutere, om vi kan få det klemt ind i vores møde med Obama og sådan det forskellige. Ja. Men at de ligesom får en film som Kæbring på bordet og siger, her har vi en gut, der hedder Tobias Lindholm. Han er instrueret og skrevet den film her. Fortæl mig lige, hvad I synes. Kunne det ikke være en fucking idé at prøve at lave noget sammen med ham her? Se hans budget. Ingen penge nærmest. Igen, vi ved ikke, hvad budgettet har været. Vi går ud fra, at det kan være særlig stort. Se, hvad man kan lave for få penge og med et pissegodt, skal vi sige... gode redskaber, gode ressourcer og et godt mandskab. Fordi det er også sådan noget, som det her Netflix også bør shine på. Altså fordi de
ikke laver nødvendigvis de der big Hollywood movies som Marvel-filmene. Altså det er de her sådan lidt, ikke low budget, men de er lidt mindre. De kaster ikke store tusinde milliarder kroner efter deres film. Derfor så kan de netop lave sådan nogle film som dem her. Jeg tænker også en film som Roma for eksempel ikke har været særlig dyr at lave. Det der har været dyrest i den her skulle nok være deres fucking kameraudstyr. Altså så flere af de her sådan low budget, hvor de eksperimenterer med nogle lidt ikke indie artists, det er det jo sådan set ikke jo. Fordi han er jo etableret i Danmark. Men nogle af de her, som har et kunstnerisk udtryk, lad dem komme ind og lave noget for Netflix. Og fordi det er Netflix, altså det er jo det, de kan shine på. Ja. De skal ikke prøve at hamle op med Hollywood, det kan de ikke. De skal ikke prøve at hamle op med biografoplevelsen, det kan de ikke. Og de skal holde op med at købe dårlig film ud af biografen. Præcis, det er virkelig dumt. Nå, men, det var ikke Netflix, vi snakkede om. Nej, men alligevel, fordi jeg synes jo, at jeg ved ikke om, altså det er jo altid svært at sige, hvorfor en film får succes, ikke? Men sådan en film som Bird Box, altså det er også, altså den gør jo, det er en betydeligt dårligere film end den her. Vi kunne begge to sådan semi-godt i Bird Box, men det var ikke på det her niveau her, men alligevel gør den nogle ting, hvor man bare så tænker, det Netflix skal gøre mere af, nemlig det du beskriver her, ja. De tager alt det der væk. Altså, de har bindt for øjnene for det meste af tiden, ikke? Mm. Hvor det bare sådan lidt, det er jo det med, at vi som seere også har bindt for øjnene, og ikke kan se, hvad der er, der lurer lige ved siden af. Ja. Det er jo det, der skaber suspensen. Det er det, der skaber spændingen i den film. Og det er det, der gør den film så uhyggelig og så vild. Det er jo de ting, der ikke er med. De ting, der ikke har kostet noget. Lige præcis. Det er jo det, der er så godt ved det. Ja, fordi vi ser ikke monster på noget tidspunkt i Bird Box, vel? Og det er jo lige præcis... Jo, jeg kan ikke huske, om man ser det til sidst. Eller så er det... Ja, man ser det med bladene, der bevæger sig, eller eller andet. Nej, det er kritiseret den anden film for, den der minder lidt om Bird Box. Ja, det er rigtigt, ja. Wow, vi kom helt ud der på sidespor. Meget tidligt i podcasten. Pointen er, Netflix, give these people a call. Yes, det var så lidt. Nu gjorde vi utrolig meget for dansk filmindustri lige der. Yes. Godt. Direkte link til Netflix. Ja. Vi sender min fax. Til de folk, der har set filmen, så forstår man den. Og det skulle jeg ikke have gjort. Du har lige sprunget trommehænderne på alle. Ja, og mig selv. Det er godt, der ikke er så mange lytter med. Nå. Jamen, har vi været nok omkring Tobias Lindholms præstation, eller hvad for hans... Jeg kommer mere ind omkring det, men ja. Jeg kunne godt tænke mig, at vi tager fat i det, der ligger lige op til. Nu har vi snakket med instruktøren, vi har snakket om setting. Det er jo skuespillerne. Fordi du kan have alle kort, som lige som det skal være. Hvis du ikke får det sidste kort til at udløse whatever det skal udløse, så kan du stå med et lortedæk i hånden. Og hvis ikke... Tobias Lindholm havde haft et solidt cast, så ville den her film falde flat på gulvet. Søren Malling, heldigvis, nævnte du så i hvert fald, da vi så den, er også blevet præset for, eller i hvert fald blevet belønnet, eller er blevet priest. Han har fået en del awards for bedste hovedrolle. Ja, han er blevet anerkendt for hans præstation i den film, fordi fuck i helvede, han fortjener at blive anerkendt for, hvad han har gjort i den her film, fordi fuck den mand spiller røven ud af bukserne. Du køber fra det sekund, han er på, der er han en iskold CEO, der bare bestemmer alt. Altså en af hans introduktionsscener, der beder han hele bestyrelsesholdet om, at vi ikke lige drikker jeres kaffe et andet sted, jeg skal lige skifte skjorte. Altså det er manden, der har hele firmaet rundt om sine lillefinger. Selv samme mand bryder sammen lidt senere hen, går ud af sin karakter, er ikke længere den boss her, men gør også det aktive valg, som jeg synes er mega fed sådan vinkel at tage på sådan CEO, det er, at når hele bestyrelsesholdet, hvad hedder det egentlig? Bestyrelsen. Hele bestyrelsen. Det hedder bare bestyrelsen. Siger til ham, hvis ikke du trækker dig fra det her lorte projekt her. Du er gang med. Det tager 4 måneder. Du er ved at miste dit fokus, så ryger du. De har faktisk sagt, at de har jo taget valget, men vi ved også godt, med manden i den stilling der, hvis han ændrer adfærd, så er det klart, så bliver han, hvor han er. Alligevel så fortsætter han. Så det viser også bare, at den her mand her, det er en mand, som har ambitioner, som er en sindssygt skarp og hård CEO, men også en mand med følelser, og som er menneskelig at sige, jamen det er fint. Det her, det er det vigtigste. Det er altså levende mennesker, vi har med at gøre her. Og når han så, ham her kaptajn, dør i aller sidste sekund, så ser man også, at Søren Mellings karakter, Peter her, han reagerer på det. Og det er faktisk også ham, der tager teten og ringer til ham der kaptajnens pårørende og siger, jeg har en dårlig nyhed. Jeg synes virkelig, det viser så mange facetter, den her CEO her, den her mand her, vi er virkelig, man forstår godt, han er hovedpersonen, fordi vi forstår ham sgu. Vi har respekt for den mand her. Du havde 2 fingre op lige. Jeg har en, 3 ting, og det kommer lige til at tage mig
sådan udstikker, og så vender vi lige tilbage til karakteren. Hey! Hvad hedder det? Altså, for lige at gå tilbage til hans scene, du beskriver, hvor at de siger til ham, at han skal stoppe med projektet, han får måneden ud. Så kigger han rundt på dem alle sammen, og de kigger væk. Ja, de kigger væk, ja. Det er også bare, altså han er bossen, ham her. Ja. Altså bare sådan lidt, det har ikke været nemt at tage den beslutning. Det kan godt være, det er nemt at sige det, men de er ikke stolte af det. Nej. Fordi de ved godt, at hvis der er nogen, der styrer det her firma her, så er det Søren Malling, så er det Peter. Ja. Nej, det er Søren Malling. Det er Søren Malling, ja. Søren Malling også boss. Ja. Det var den ene ting. Den anden ting, det er også i forhold til, vi snakker om det undervejs i filmen også, men igen det her med, hvordan sætter man ting om. Nu igen, vi har lige set, eller de to foregående torsdag, der har vi lige snakket om to dårlige film, hvor det bare sådan, at de har en lortehistorie, fordi at de bliver nødt til at forklare alting. De bliver nødt til at forklare alting med enten en voiceover, eller nu gør vi det meget tydeligt for dig, det er min datter, eller det er min søn, eller bla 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 bla. Altså, det er meget tydeligt, de fordummer os som seere. Ja. Meget tydeligt der, hvor det bare sådan et grund til, at man gør det, er fordi man har et dårligt manuskript, så vil sige, du bliver nødt til at forklare folk det, fordi du tror ikke, at folk de selv kan sætte to og to sammen. Ja. Hvad der i virkeligheden og realiteten, det er, at det er så nemt at sætte sammen, og at der er noget, der er umuligt at forklare. Jeg forklarer også det her omkring The Predator. Der er noget af det, de overhovedet ikke selv kan holde styr på, ikke fatter. De ved godt, at serien ikke fatter det heller, for de fatter det ikke selv. Så bliver det så overforklaret noget andet for at kompensere. Ja. Det er præcis. Det er håbløst. Det, den her film her gør, det er jo det stik modsatte. Det er, at de gør ingenting. De forklarer det ikke. Nej. De viser det ikke sådan billedligt. Nej. Datter. Far. Plus. Og de siger ikke, nå, er det din datter? Okay, ej, det gør da godt, I er glade for hinanden. Nej, og du har også en kone, og I er også gift, og I er meget glade for hinanden. Og det er godt. Altså, det gør det ikke, den her film her. De bruger 5 sekunder, det gør det ikke, men de bruger meget kort tid i starten på at præsentere Pilo Asbæks karakter, Mikkel og hans forhold til hans familie. Så ligger de det væk. Man behøver ikke dvæle i de ting her. Fordi at nu ved man, det her, det er et familieforhold, et kernefamilieforhold, de elsker hinanden utrolig meget, og de hændelser, der kommer til at ske senere, har en kæmpe betydning for det. Vi forstår konens frustrationer, både da han siger, at han bliver 2 dage forsinket, det er kun 2 dage, han bliver forsinket, og så alligevel så bliver hun, hvad skal man sige, frustreret over det, og ked af det over det, fordi de holder så meget hinanden, og han har været lang tid væk og sådan nogle ting. Så det er ganske kort, kæmpe payoff senere med alt det ulykker, der kommer til at ske. Og i forhold til Søren Mannings karakter, så er det bare sådan noget som den første scene, man egentlig ser ham i, hvor at han har den her, hvad hedder det, forhandlingsscene, jeg ved ikke om det er med Kina eller Japan. Japan. Ja, hvor at igen, hvis man skulle have lavet en dårlig film mod det her, ikke, så havde man sagt til ham, åh Søren Manning, du er bare vores chef, og du er bare den bedste forhandler, vi overhovedet har herinde. Hvis der er nogen, der skal gøre det, så er dig, du er bare den bedste forhandler. Går du ikke lige ind og gør det her? Det er den dårlige måde at gøre det på. Den gode måde at gøre det på, det er, at man ikke siger noget som helst, og så lader man historien udfolde sig. Ja. Søren Malling, han tager teten som forhandler, og han viser, han har styr på det, jeg siger det her. Ja. De går ikke med til prisen overhovedet. De startede på 21 millioner, de var gået ned på 19. Han skulle have det ned på 15. Han siger, vi skal have det ned på 15. Det kommer aldrig til at ske. Ja. Jamen, fint. Det er ikke seriøst der. Så går han. Ja. Og så siger de 17, og så får han det til 14,5. Ja, det er pissefedt skrevet. Det er nemlig pissefedt skrevet, fordi vi tænker, okay, han har fået ned på 17. Shit. Ja. Og så topper de den lige af, da bestyrelsen kommer ind, og han så siger 14,5. Og det er jo sådan en, der lige kommer ind fra siden af, hvor hvis du ikke lytter efter, så forstår du det ikke, men du har stadigvæk fået samme resultat, som vi har. Han er god til at forhandle. Det er det eneste, vi skal ud af det, men der kommer bare lige en ekstra detalje ind fra siden af. Havde det været en dårlig manuskriptforfatter og en dårlig instruktør, så havde det været sådan noget med, hvor var du god, Søren Mallings karakter, Peter, at du fik det der ned til 17, og derefter fik du det ned til 14 millioner. Ja. Så havde det været The Predator, hvor det er sådan noget, fuck dig, jeg ved det godt. Altså. Og igen, der er ikke noget i den her film her, der er ikke nogen scener i den her film her, der ikke bliver fået et payoff senere. Grunden til, at man har taget det her med i starten, er ikke for at vise, at deres CEO også er en god forhandler. Det er jo i princippet ligegyldigt for plottet. Men det er det ikke i den her, fordi at han også er forhandleren for kapringen. Ja, hvor han faktisk er dårlig til det. Præcis, eller altså, i hvert fald. Okay, måske ikke, det er ikke, hvor han er dårlig til det. Nej, men han tænker i hvert fald, jeg kan godt det her, det er mig, der er CEO, det er mig, der er lederen, det er mit skib, det er mine folk, jeg skal gøre det her, jeg kan godt gøre det her. Hvad han ikke ved, det er, at det er noget andet, end at handle med penge, og handle med mennesker. Så der er noget utroligt fedt der, men også bare det her med, at der er tænkt over det hele. Historien ligger op til noget senere, og igen, som vi også snakket om, eller en afsnit snakker også om det her med, at
at det er en god måde at få os som seere til at være kloge på, eller i hvert fald give os et pat on the shoulder, fordi at de jo ikke overforklarer tingene, men de ligger nogle små hints, hvor vi så efterfølgende, når vi så får et payoffet, ikke tydeligt payoff in your face payoff, men får den der, den fanger jeg godt, den der. Det var det. Pisse fedt. Så sagde jeg velkommen tilbage til karaktererne på en eller anden måde. Jeg tror, jeg fik mixet det hele sammen. Det er fint. Det var fint. Det var bravur, det du sagde der. Og jeg vil sige, det som jeg lige vil gribe fat i forbindelse med det, det er det her med, at den måde, de bruger dialogen på generelt i hele filmen, er sindssygt smart. Fordi den er så troværdig. Jeg tror, jeg siger til dig på et tidspunkt, vi når halvvejs igennem filmen, sådan, fuck, hvor den godt skrevet, den her. Enten så er den godt skrevet, eller så er de her karakterer bare sat totalt godt ind i deres karakterer. Eller begge dele. Ja, eller begge dele. Jamen, formentlig begge dele. Fordi den er troværdig. Altså, bare første scene, Off the Ghetto, det er Aspects samtale med hans kone. Mest realistiske samtale, jeg har set længe i film. Altså, det er sådan, det er jo Aspect, der snakker med hans kone. Altså, det er det jo. De taler i munden på hinanden. Det er sådan akavet, som en telefonsamtale er. Alle ved, når man ringer sådan ved nogenlunde distance fra hinanden, så er der lidt for delay på. Og det er så pisse akavet at tale sammen. Undskyld mig, men det er sgu de færreste amerikanske Hollywood-film, hvor dialogen ikke er smørt og perfekt og klar, og vi ved, tænkt over eneste vending, der er. Det er der også i den her, men det er bare tænkt med ind over, at det skal være realistisk. Det er så pisse godt lavet, og han griner akavet på nogle jokes, og den måde, han sådan smiger sig ind på konen på med, at så er det heldigvis, jeg har Danmarks smukkeste, sødeste, mest forstående, dejligste kone nogensinde. Du ved, fantastisk skrevet, og det er bare lige fra starten af, at Tobias Lindholm, man ligesom slår fast. Det kan godt være, at jeg ikke er en særlig stor instruktør, men jeg ved mit shit. Sæt jer ned og enjoy this fucking shit. Pissefedt. Morten, han sidder med hovedet ned i telefonen, og så har han en peget finger op i luften. Ja, det er lige meget. Det kommer vi til senere. Men er vi nået til det famøse segment, da? Er det nu? Det er nu! Vi har ikke mere rose skuespillere før. Vi kan jo rose dem. En lille break her. Ja, og jeg tror også, at nogle af trivia-spørgsmålene er de... eller trivia, ikke spørgsmålene, men sådan tingene. De, du vender til spørgsmål. Trivia, hvad tror du det er, Lars? Oh, shit. Kom med, der er kun fire. Get. Oh! Shit. Nå, velkommen til Mortens 5304 ting, du ikke vidste om kabringen. Præsident Morten Jørgen. Det kommer muligvis fra IMDb, men ikke er sponsoreret af IMDb. Hej. Halvvejs igennem det der, så sidder du sådan, er der noget, jeg mangler at sige? Nå, den første, det er, at for at gøre, og det er også en ting, vi heller ikke snakker om, den her telefonsamtale her imellem, det lyder jo helt vanvittigt realistisk. Den første eller? Nej, bare telefonsamtalerne. Nå, ja. Altså, når de snakker sammen på med delay og med delay og echo og pisse og møg, ikke? Det er også virkelig. Så det er også bare igen. Så det er on the set. Det er on the set. Altså Søren Malling, han... derfor det lyder så realistisk med det. Det er nemlig det, ja. Jeg skal lige se her. Søren Malling, han var i Danmark, og Pilo Asbæk, han var i Kenya, da de optog scenerne. Fuck, det er sindssygt. Ja. Fedt. Genialt. Fedt. Og det er bare... og det er også... Jeg så også lavet sådan, hvordan laver man det der? Ja. Fordi at når der er echo i, så skal man jo beregne tiden for, hvornår... Ja. Lyden er hos dem, og så fordi at de begge to har den på højtalere, så derfor ekkoet kommer jo, så det er også bare sådan, hvordan laver man det? Hvordan fuck gør man det? Og jeg så også set, ikke, når vi lige set Gars og Vidjeb, hvor de ikke engang får lyset til at flakke, eller bevæge sig, når de kører ind i elevator, så er det bare sådan at okay, men det er der de så gjort ved at gøre det i virkeligheden. Det er sindssygt nok, fordi nu ved jeg ikke, hvor stor tidsforskel er mellem Kenya og Danmark, men det skal de også tænke ind over, altså, wow, damn. Ikke kun. Nå, hvad hedder det? Alle piraterne er lokale somalier, som hvor der kun var en, der var blevet kastet på forhånd, og man må antage, at det er Omar. Ja. Resten det er bare nogen. Vil du ikke lige være med i den? Du ligner en pirat, kom med. Kom. Her kommer jeg videre, Tobias Lindholm. Du ligner en pirat, vil du spille en pirat? Hey, det her. Pirat, kom ind. What are you talking about? Nej. Vi er ikke racister, det er ren og skær skæg. Det er, hvad der siger virkelig. Nå. Ja, det var der. Ja,
Det var så, jeg skulle lige, det jeg kiggede på før, grund til at sende min telefon, jeg skulle lige, det var for at se, om Peter Asbæks rigtige kone var kvinden, han også var gift med i filmen. Det er det dog ikke, men også, det var fordi, at der stod her, at den første gang Mikkel, han snakker i telefon med hans kone, og hvad hedder det, forhandleren efterfølgende afbryder, Mikkel, eller hvad hedder han, Peter Asbæk, og hans kone ikke snakket sammen i måneder, og at det hele det var filmet i one shot eller one take, for at få sådan en autentisk scene som overhovedet muligt. Så det må være hans rigtige kone, ikke skuespilleren, der snakker i telefon i den anden. Ja. Sindssygt. Ja, det er ret crazy. Fuck, det er fedt. Jeg elsker sådan noget der. Ja. Og det er også bare... Det er mega modbydeligt for Peter Asbæk. Okay, det fungerer. Ja. Men det er også ikke... Det er også bare sådan... Man, der skal også bare sidde der. Det er også bare... Ja, nu har jeg offeret 2 måneder af jeres forhold på det her ene scene her. Action. Og vi cutter den. Okay, super. Det er super cool, og det virker også, altså, og det kan man bare mærke, det er bare alting i den her film her, at der er lagt så meget energi i, for at gøre det så realistisk som overhovedet muligt. Og det mærker jeg. Jeg spurgte også, er det baseret på virkelige hændelser der, for det føles som en film, der er bygget på virkelige hændelser. Ja, ja. Især til sidst. Virkelig. Især til sidst. Ja, så står jeg bare her, at den sidste, det er så, at scenerne på skibet var filmet i Mombasa i Kenya. Det er jo så også derfor, at Peter Asbæk, han kunne lave conference call fra Kenya, ikke? Mm. Og skibet har tidligere været, sejlet under dansk flag. Har det det? Ja, det er skibet, de sejlede med. Nå, det var 5004 fun facts omkring kabringen. Præsenteret af Morten Jørgensen. Faxene kommer muligvis fra IMDb. Ikke sponsoreret af IMDb. Hej hej. En lille supplerende detalje til dem, det er... alle dem, du nævner her, er jo virkelig... Hvis man kender lidt, en lille smule til Tobias Lindholm, så ved man, at det er nogle... regler, vil jeg kalde det, men det er det ikke. Men nogle måde, en tilgang, han gør meget i. Hvis du tager filmen R, igen, jeg nævner R rigtig, rigtig meget. Sorry, men lev med det. Det er også meget det samme, han har gjort her. Det er jo bare fængselmiljøet i stedet for. Han castede decideret indsatte i det fængsel, de optog i. De var med ind over. Skuespillerne vidste ikke, hvad historien, eller i hvert fald Pilo Asbæk, som også var hovedrollen i den film, vidste ikke, hvad der skete næste dag. Så alting var ligesom også surprise, surprise, surprise i den film her. Nogle gange, så vidste han ikke engang, hvad der skulle ske i scenen. Og det er så fedt. Og så er vi tilbage til det, som du har nævnt rigtig mange gange i mange af vores podcasts, blandt andet Afdeling Q og også Underverden med Dr. Salim. Det her med, at den danske realisme, altså den danske realisme er en klasse for sig. Og det er om nogen en mand, Tobias Lindholm, og ham roser jeg rigtig meget, det gør vi begge to i det afsnit her. Ananas i egen juice for ham. Værsgo, det må du gerne få. Fra os til dig. Bare slet. fra os til dig. Det er simpelthen, han er manden til det her. Altså, fuck, han er god til at lave de her realistiske danske film, der er velskrevet, velproduceret, originale på en eller anden måde, på sin egen måde, og har bare... Den spiller med vores følelser, den her film her. Morten, du har fingeren op. Ej, du vil bare gerne fortsætte. Jeg fortsætter. Og det er det, vi bare skal se noget mere af. Og det er derfor, jeg elsker Tobias Lindholm. Jeg elsker... jeg glemmer helt sikkert, hvad han hedder. Michael Nord. Nør. Ja, det du bliver med at sådan her. Michael Nord. Nør, det du bliver med at spørge om hver gang. Og jeg ved det ikke. Jeg slår op, og så må du sige det, du havde din... Nå, nej, men det var egentlig både et spørgsmål til dig, men også et spørgsmål til lytter måske. Altså, en Tobias Lindholm film, altså en krimi. Nu har jeg godt nok lige valgt en anden instruktør til Afdeling Q-film, men jeg ved heller ikke, om Tobias Lindholm nødvendigvis vil være rigtig god til at portrættere bøger, fordi at han er nok en, der har sin egen vision omkring tingene, og kan det fint rigeligt, uden at skulle have noget materiale bagved. Ja. Men jeg, personligt så kunne jeg rigtig godt tænke mig at se en krimi baseret på... Tobias Lindholm, altså lavet af Tobias Lindholm, både skrevet og instrueret af ham. Det kunne sagtens være en film om en seriemorder eller andet. Jeg sidder også og tænker, Extremely Wicked, Shocking Evil and Wild, hvordan at han også kunne have formået at virkelig få en seriemorder til at være enormt sympatisk og protrahere den side af sådan noget. Altså, det kunne være mega interessant, og især fordi han også har været med til at skrive nogle afsnit til Mindhunter, som også handler om seriemordere. Ja. Så jeg kunne, det kunne være mega vildt. Jamen altså, Morten,
for at supplere det, så har han lavet filmen Krigen, som er en retssagsfilm. Udelukkende handler den om en retssag. Og den nailer han hoved på sømmet. Så han kan i hvert fald godt noget i den retning der. Den er så decideret at være lidt mere udskilt, fordi den er... Vores kære trofaste gæst her i filmhulen, Dennis, har brugt tit begrebet slow burner. Det er den film her. Det er en lang retssag, men det, jeg tror klart, det er et bevidst valg fra hans side af. Jamen, en retssag er en fucking slow burner. Det skal ikke være puh, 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 puh. Du ved, det skal være langsomt og kedeligt hele vejen igennem. Så han har bevæget sig, ikke krimi, det er ikke det, der, men det, i den her retssag, som i hvert fald begynder at minde lidt om det her univers her. Så, men det kan sagtens være hulens spørgsmål, som kommer on off i løbet af vores afsnit. Det er, kunne I tænke jer at se en krimi slash thriller film instrueret af Tobias Lindholm? Question mark. Svaret er ja. Mit svar er i hvert fald ja. Fuck ja. Yeah. Afdeling Q, ja. Yeah. Altså for fanden, det er ligesom James Bond. Eksperimenterer for helvede. Nu så jeg lige, at Jussi Adler Olsen lige, eller kommer udkommer. Eller i går tror jeg faktisk. I den uge her. Der, eller i sidste uge. Lige snart tit. Lige I går, muligvis sidste, det var mandag. Det var en dag, vi ikke ved. Det var onsdag. Yeah, yes. Onsdags, eller tirsdags, eller mandag. Inden for nærmeste fremtid. Nej, what? Inden for nærmeste fortid. Måske. Måske. Wow. Der er udkommet Jussi Adler Olsens 8. afdeling Q. Shit. Bog. Hvad hedder den? Det kan jeg faktisk ikke huske, men den, jo, den hedder sådan en 1357. Altså 1357. Og det handler om noget internationalt terrorangreb. Sindelig. Da jeg læste overskriften, var jeg sådan, okay, han er kørt hele sporet. Og den bog, altså, han skal prøve noget andet, kan man sige. Out in Q in space. Men det kunne jeg godt tænke mig at se. Assad, Assad, bryg dem! Wow. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig at se... der kørte det her. Ja, det kørte virkelig. Tobias, det gjorde det her 32 minutter inden. Ja. Tobias Lindholm, lave en Out in Q-film. Ja, fordi din næste Out in Q-film... Please guard, cross my heart, slag under bordet, whatever. Slag under bordet, what? Lad være med at prøve at efterligne det, der har været. Mm. Prøv noget andet. Prøv humoristiske vej, det gjorde de i, hvad hedder den seneste? Journal 64. Journal 64, der gik de den humoristiske vej. Det fungerer super fint. Det fungerer super fint, fordi det er Nicolai Likos og Farah Fars. Ja. Det fungerer ikke, hvis de med de to nye, Alex Thomsen og ham den anden, jeg ikke huske, hvad hedder desværre. Prøv noget nyt. Tobias Lindholm, yes, stærkt valg. Nu har de fundet en instruktør til det, jeg ikke husker, han ellers har lavet. Men han har også lavet noget, som er sådan lidt mere det rå miljø, end de senere afdeling Q-film. Yes. Vi kommer også godt omkring der. Ja. Ja. Har du noget, du lige vil sige? Jeg er ikke helt færdig med skuespillet endnu. Fordi jeg bliver simpelthen nødt til... Jeg har ikke rigtig rost endnu, jo. Nej, ikke enten Søren Malling og Peter Asbæk i hvert fald. Ej, jeg synes lige, skal vi ikke lige... vi har heller ikke rost instruktøren endnu, Tobias Lindholm. Skal vi lige segmente ham bare? Jo, han får lige... Jo. Jo. Ja, ja. Nå, men inden da, der vil jeg gerne snakke om Roland Møller. Ja. Fordi at han er, om nogen også... crazy den film her. Han er i hvert fald sygfynsk. Ja, det er han. Og det lægger han ikke skjul på. Det lader jeg skjul på. Det kræver, at man lægger der jo. Ej, han gør det virkelig også godt. Og ham i samspil med Peter Asbæk, det er også bare, man tror bare på, ikke nødvendigvis det venskab, fordi det, jeg synes, der er så vildt, det er, jeg føler ikke, at det er et venskab, de har. Jeg føler det, at vi er to danskere på det her skib her, fyldt med en masse, der ikke er danskere. Ja. Altså, vi er de eneste to danskere, der er her. Det er den fornemmelse, jeg har. Det forhold, de har til hinanden. Ja. Og det forhold, det bliver så udviklet, ikke igennem venskab, men igennem et sammenpresset, okay, det er fuck det, vi er i lige nu. så det er det her space imellem venskab og være kollegaer og være i en krisesituation, de bare formår at få vist, kan man sige. Ja. Altså, det er så sindssygt. Altså, jeg har sådan en fornemmelse af, at når de kom hjem, og det er der, hvor filmen slutter, men efterfølgende, så er det ikke nogen, der snakker i sammen igen. Nej. Det er sådan lidt den der fornemmelse, man har. Det er ikke, de her to her, det er ikke sådan noget bonding forever, og Nej. Det er ikke det filmen, i hvert fald i mine øjne, det er ikke det filmen prøver overhovedet. Det her, det er ren overlevelse.
Og vi bliver nødt til at have det så godt med hinanden som muligt. Det er ikke, fordi de ikke godt kan lide hinanden, og det er ikke det, jeg mener. Men det er simpelthen bare det her med, at de bliver presset sammen og skal overleve sammen i, var det 130 dage eller sådan noget, ja. Vi blev enige med, selvom at de er herude. Og det skaber en anden slags kemi end en venskab, ja. Eller kærlighed, ja. Eller hvad det nu kan være. Og det formår den, og jeg ved ikke, hvordan de gør det, men han rammer den bare 100% for mig. Ja, altså jeg tror rigtig meget, at de scener, hvor de tror på, der er rigtig meget, det selvfølgelig har haft, vi skal ind ud i det her, men jeg tror rigtig meget, at det er improviseret. Ja. Jeg tror, alt det, hvad de sidder og synger, fødselsdagssang, alt det her, der er noget over det, der har sådan en, fordi den trækker lidt ud, den her scene her. Det er, hvor han siger, your turn, hvor han peger over på Mikkel her, hvor de sådan, så sidder han bare sådan stille i lang tid faktisk, sådan. Hvis de var scriptet, og han vidste, hvad han skulle synge, så ville det måske være sådan, happy birthday, du ved. Men jeg tror, det er klart, at det er Pilo Aspect, der improviserer lige der. Jeg synger sgu min fødselsdagssang til min datter lige nu her. Ja. Ellers har han i hvert fald pitchet det lige inden. Og også fordi, at hvad hedder han, Jan eller Ronald, han gentager, hvad han siger. Ja. Altså, he's singing a birthday song. Ja, lige præcis. Lige præcis. Ja. Og så går de amok og synger igen. Og alt i det her nede i kabinen der, det er skide godt. Det er skide godt. Men det har netop den her, som du siger, den her fornemmelse af, I venner på grund af omstændighederne. Mm. Og det mærker man allerede fra første sekund af, hvor han sådan, hvad fanden laver du hernede, du ved, og så råber Pilo Aspect til ham, i det han tager sin hørevand af, sådan, jeg slapper af, du må ikke råbe til mig. Der er sådan en, I prikker lidt til hinanden, fordi I er venner, men også fordi I er siden, så gør I det bare, altså I er bare venner, fordi I skal. Mm. Så I er det eneste, som du siger, eneste to danskere på sættet, eller på dækket. Skide godt. Så har vi Dar Salim, som er vores man in black. Ja. Og det her, det er jo, jeg ved ikke om, jo, det er vel noget af hans tidligere arbejde, i hvert fald noget der, hvor han, altså nu er han jo super kendt og med i alt, men han var med i Digte, og så er han med i den her, hvor det var ligesom, i hvert fald der, hvor jeg først, det var også første gang, jeg så ham, begyndte at lægge mærke til ham, ja, og igen, han nailer den bare, Dar Salim, han kan spille alt, fucking alt, han kan spille, han er den mest sympatiske person i den her film her. Lige præcis. Og han kan spille en kriminel, og han kan spille en superhelt. Han kan spille det hele. Og hans, i samme film. Ja, i samme film, og hans følelsesregister vist på alle de her forskellige personer, han kan være, er også bare fænomenalt. Og man får bare kuldegysninger hver gang, og man ved bare, når han er med, så bliver det sindssygt godt. Ja. Og at han spiller en ansat af Søren Malling, den film er, og det samspil, de har med hinanden, det her med, at han skal ikke prøve at være noget, han ikke er. Nej. Han ved godt sin rolle. Han er en eller anden form for sekretær eller rådgiver. Højre hånd. Højre hånd, ja. Og det ved han godt, og han er meget tilbageholden med. Og det er først, når han virkelig har tænkt ting igennem og tænker, jeg har en god idé. Mm. Og det er først allersidst, hvor jeg bare siger, hvad nu, hvis vi siger 2,8? Og så Søren Malling ligger. Du lægger det sidste oveni for at vise, at vi er desperate. Hvis den mand, han er villig til at lægge sin egen opsparing i det her, så er det det, de har at gøre med. Ja. Så det er bare den her måde her, og det er jo selvfølgelig også Tobias Lindhardts... Holm. Det her, hvad for noget? Holm. Tobias Lindholm, ja. Hvad hedder det? Det er The Fact Street Boy. Shit! Det er også måden at gøre det her realistisk på. Ja. Vi snakker big money, big business, big chief, højre hånd, right hand man. Ja. Ikke? Det hjælper ikke noget, at den højre hånd bare siger midt under telefonsamtalen. Excuse me, can I just say something? Altså, det havde bare overhovedet ikke fungeret, vel? Så det her med, at de får deres roller, og deres roller er tegnet op for dem, de er sat i kasser med mulighed for, at der selvfølgelig har været en masse frihed for skuespillerne selv, det tror jeg virkelig, der har været, men også bare, der har været de rammer her, dem skal I holde jer indenfor. Fordi at hvis ikke man laver de rammer, så risikerer man lige præcis, at tingene de løber løsk lige pludselig. Bum. Det var godt skuespil. Applaus til hele skuespillet. Holdet. Ja. Skuespilholdet. Virkelig. Og Tobias Lindholm. Jeg synes faktisk, den er godt skrevet og instrueret, og det er faktisk Tobias Lindholm. Som, nå. Altså, ja. Okay. Vildt. Okay. Det er så ikke. Det er så ikke. Det var sjovt, det ikke var en del af dine fun facts, faktisk. Ja, det var det faktisk, Morten, du havde den. Jeg vil bare lige, for jeg vil også gerne ind om kanadieren. Ham, der hjælper. Værsgo. Nej, så tager du den. Nej, værsgo. Nej, du tager. Så gider jeg ikke snakke om kanadieren. Okay. Han er Australien. Jamen, tak for dagens afsnit. Ej, han, jeg synes ikke rigtig lige, jeg kan finde ham, hvad han hedder. Nej.
Jeg tror, at dem, der ser filmen, er ikke i tvivl om, hvem vi mener. Ja, præcis. Mellemledet. Ja. Han, altså udover at han også, han er kanadier, så han... Australier, undskyld. Så han er bare crazy at lytte til. Fantastisk dialekt, accent, ja. Eller hvad det hedder. Så formår han igen... Jeg føler lidt, at jeg gentager mig selv, men vi bliver nødt til at nævne ham også. Tobias Lindholm. Han... Ja. Jamen, han spiller også sin rolle rigtigt. Han spiller den realistisk. Han siger, du bestemmer, Peter. Du bestemmer, du siger jo. Ja. Det er dig, der har ringt til mig. Det er dig, der betaler mig for at være din rådgiver i den her situation her. Ja. Jeg siger til dig, det er bedst at få en udefra til der forhandlingerne, fordi at du på et eller andet tidspunkt med 100% for dine følelser involveret i det, og det er skidt. Ja. At han så vælger at tage den beslutning, at Peter han selv vil gøre det, det siger han. Det er fint nok, du har betalt mig for at rådgive dig, jeg rådgiver dig, du må gøre med det, hvad du har lyst til. Ja. Og så sidder han bare på sidelinjen og siger, det er godt, det er godt, det er godt, og rådgiver. Han er ikke nogen superhelt, der er fløjet ind fra Australien af og bare siger, listen to me, this is what we're gonna do. No, no, Peter, don't do that. Og der er slow-mo montage, hvor bare siger, no! I det at Tom Hanks bare siger, nå, og han går følelsesmæssigt ind. Det ser man så tit, det her med, at man får en eller anden ind, der bare er mester ekspert i det her shit her, og så ødelægger han det. Altså, så sidder man som selv og tænker, hvis de havde lavet ved med at have ham med, så havde der ikke været et problem. Nej. Og igen, her, man kalder en ekspert ind, fordi det vil man gøre i virkeligheden. Mm-hmm. Eksperten spiller det realistisk. Mm-hmm. Gør det, han er kommet for, og ikke mere end det. Ja. Han er ikke en eller anden big hotshot mand. Og igen, Peter, Søren Valling, han lytter os. Ja. Så sig det, altså, han er der ikke bare for at være der, fordi det er realistisk. Han bliver også aktivt brugt. Ja. Og hele det samspil inden i forhandlingslokalet, det har bare sådan en... Fantastisk. Mwah. Mega realistisk. Hele filmen har... Ja. Altså virkelig. Jamen, du kom så fint over Australien der, som det er samme, jeg ville have nævnt dermed, at... De bruger ham, som hvad han er, historiemæssigt som en rådgiver, men også ressourcemæssigt i forhold til filmens ressourcer. Der er en rådgiver. Det er det eneste, han er. Han er ikke, som siger, the big boss. Som siger, det er sådan, du skal gøre. Sådan, du skal gøre. Jeg ved noget. Og det er skidefedt. Skidefedt brugt. Så derfor så jeg hoppe over til nogle af mine sidste ord. Og det er mere sådan en, hvad tænker du? Og også lytteren derude. Men slutningen. Hvis jeg ser Søren Malling, det er en meget trist slutning. I hvert fald trist sådan, okay. De kom hjem, ja, men til hvilken bekostning? Agtigt, du ved. Kaptajnen døde. Vores kok Mikkel er tydeligvis scarred as fuck. Altså, det er sådan, man tænker, overlever han inden for det næste år her? Altså, er han helt ødelagt som person nu? Og vi ser Søren Malling, som har han sit job, har han ikke sit job længere. Han er CEO, så han har jo nok et eller andet. Men du ved, han sætter sig i sin bil, kører afsted, og man ser bare porten lukke stille og roligt. Og han kører op i lyset, man er sådan, gunk. Hvilken fornemmelse sad du med tilbage, da du så det? En helt anden fornemmelse, faktisk. Jeg så det som en og det kan godt være, at jeg er helt fucked. Men jeg så det virkelig som en lykkelig slutning. Nå. Fordi at jeg så det hele som en... Ikke med Mikkel, men med Søren Mag, altså Peters karakter. Jeg så det bare som, nu tager jeg hjem, og så møder jeg ind igen på mandag. Nå, ej, det så overhovedet ikke. Jeg havde den fornemmelse af, at selvfølgelig var han påvirket af hele situationen. Ja. Og jeg ved godt, det lyder mærkeligt med alt det, man har set, og alt det, han lige har været igennem, ikke? Men jeg havde bare den her fornemmelse af, at det er fandme hårdt at være CEO. Man skal tage noget ansvar, og ens beslutninger kan potentielt set have ekstreme konsekvenser. Ja. Men det er livet som CEO. Ikke at ens ansatte dør, men at du har et kæmpe ansvar. Du har et kæmpe ansvar, ja. Og at du bliver udsat for noget stresset. Og du kan ikke lægge det fra dig. Og du kan ikke lægge det fra dig, og du bliver udsat for enormt stressede situationer, hvor alle ser til dig som den leder, du er, der skal styre den her der skiber i en vild storm. Ikke? Så jeg igen, jeg lægger mig flat ned og siger, det lyder sindssygt, men jeg ser lidt slutningen som i, at nu det er lagt på hylden, videre til på mandag. Hvad er det næste projekt? Ja. Og i forhold til Mikkel... Kan jeg bringe to? Kan jeg bringe serien? What? Er det serie? Ja. Nå, lige meget. What? Ja. Hvad er gidseltagningen? He's googling. Still searching. Det kan være så helt altså, der er en, der hedder Gidseltagningen, der lige kom til sæson 3 af. Eller ikke lige. For et par måneder siden. Ja, du har nok ret, så. Jeg ved ikke lige, hvorfor... Nå, det er lige meget. Jamen altså, Gidseltagningen kan bringe same. Altså, den seneste sæson ved jeg handler om på et skib. Lige meget. Godt. Mikkel. Og igen... Jeg hedder Lars, men det er fair nok. Ja, men Mikkel i filmen...
ser jeg også som en, som en lykkelig slutning. Nå. Fordi at han jo helt sikkert er skåret af alt det, han lige har været igennem. Men det her med, at der er enormt meget kærlighed hjemmefra hos hustruen og med datteren, og hustruen lægger hans hånd op i, og han knytter hendes hånd, selvom han er helt væk fra vinduet. Mm. Så den her fysiske reaktion på, at han klemmer hans datter i hånden og sådan nogle ting, jeg ser bare i mit perspektiv, der har jeg bare en fornemmelse af, at det kærlighed, der er blevet bygget op i deres forhold, vil få ham videre. Mm. Og jeg er en overromantiker i filmen til sydlandene, så det er bare den måde, jeg ser det på. Og det er bare min måde at se på. Men jeg ser det som en lykkelig historie, også for Mikkel, selvom han er helt fucked, når han kommer hjem. Mm. Jeg tror, den er jo, Morten. Ja, mig? Jeg skriver lige til Lindholm og spørger. Ja. Ja, jeg siger, du tager fejl. Ja. Nå, men det er jo igen, det er jo det, der er kunsten i filmen. Det er netop, at det er subjektivt, og det bliver fortalt sådan lidt, hvad er det, hvordan tolker du det? Mm. Jamen, jeg ser det klart som en mørk og dyster slutning, som i at, fuck. Altså, alle folk er fuldstændig smadret nu. Ja, altså, jeg kan sagtens være med på det her med, altså, at Søren Mellings karakter, han tænker, det tog et år en slag, det her, og det tager mig en lang tid at komme over det her, men jeg er også klar til at være en anden CEO nu fra nu af, og jeg ved lige pludselig, hvor stort ansvar jeg har. Helt klart. Men jeg tror virkelig, at Pilo Asbæks karakter, Mikkel, han er gone with the wind. Altså, som jeg sagde for 10 minutter siden, 5 minutter siden, at vi er et år fra, han har begået selvmord-agtigt. Han er fuldstændig udlagt. Jeg sagde til dig, da han halalslagter den her ged her, der er en mand, der har fået noget PTSD. Så er han skyld i, at kaptajnen bliver skudt i hovedet, lige for næsten af ham. Der var jeg bare sådan, der slukkede det sidste lys af menneskelighed ind i den mand her. Det er en mand, der kommer til at gå rundt og kramme træer ud i skoven, og så ind med at skyde sig selv til sidst. Desværre, altså det er, sådan, det er meget supert, men det er jo voldsom PTSD, den mand er står over for. Og selv da han kommer hjem til det, han har drømt om at komme hjem til i 4 måneder, så er der ikke et lille lys i ham tilbage. Selv når barnet sidder højere og holder ham i hånden. Han begynder at glemme den til sidst, og man kan se, at han begynder at græde og sådan noget. Så der er selvfølgelig lidt, men jeg var også bare sådan, den her mand her, han er ødelagt helt igennem. Tak fordi I lyttede med. men I, altså hvordan tolker I slutningen? Tolker I som at, okay, der er lys for enden af tunnelen, bogstaveligt talt det, der var Søren Malling af, han kører mod lyset til sidst der. Hvordan tolker I det? Ser det som en god slutning, en negativ slutning, positiv? Jeg var ikke, man tænkte på den der for en bil. Den gamle skrammel af en, hvor der bare er for enden. Hold da en bil op? Ja. Lad os ikke mærke til. Så hold bare sådan en gammel skrammel. Jo da. Ja. Nå, lige meget. God day, man. Jamen, er vi ved vejs ende? Det tror jeg. Ja, men altså lad os rankere den her film her, Morten, og vores rankeringssystem. From the bottom, which is on the top, to the top. Vi kan også spænde på loftet. Bare stream, køb med Blu-ray eller Hall of Fame. Hall of Fame. Hvis jeg skal vurdere den her film her, så er jeg ikke i tvivl. Altså, jeg sad og tænkte på undervejs, den her film her, den kunne lige så godt gå ind i overvejelserne om at være en af de bedste danske film. Jeg tænkte det samme. Hvad hedder det? Det er ærgerligt, vi ikke har lavet den liste endnu, hva'? Ja. Det er godt. Puha. Puha, det kan være, det kommer med. Det er godt, vi Så jeg sad og tænkte min egen liste igen, og tænkte, jeg vil ikke bytte den ud for noget. Altså, igen, som du snakker om, hvad er det for nogle kategorier, vi har taget med i vores top 5, og jeres spoilerløb, vi har lavet den. Og hvor at det er også bare sådan, jamen hvis vi skal tage en kategori og sæt, hvad er det for nogle film, vi har inden for den her kategori her, Jamen så er den bare også en fantastisk film inden for den kategori, hvor at vi så har valgt noget forskelligt, men vi i hvert fald har valgt noget, som også fortjener den plads. Ja. Men bare for at sige, Kapringen er også en talks i forhold til de her, nogle af de bedste dramafilm, vi har i Danmark. Ja. Det er 100% Hall of Fame for mig. Altså, jeg har slet ikke noget negativt omkring den film her. Det er, at den formår at tage nogle... det her, det kunne lige så vel have været en slow burner. Jeg ved ikke, hvordan det ikke er en slow burner. Yeah. Altså, virkelig ikke. Den var en time og 90... Eller, ikke en time og 90... En time wow! og hvad er det, 50 minutter eller sådan noget der. Og det er bare sådan... Den er også lang. Den føles også lang, men den føles ikke lang. Nej. Altså, det fordi den er så spændende hele tiden. Mm. Og det er reelt. Der er 3 tidspunkter under filmen, hvor der er musik. Er der helt op til 3? Der er 3. Der er... efter at Pilo Asbæk, Søren Malling, han er brudt sammen, og han kommer tilbage i forhandlingslokalet, så spiller det musik. Mm. Så er der musik, da det er, at pengene kommer. Det er rigtigt, og så er der musik til allersidst også. Ja, det er rigtigt, Det er de 3 tidspunkter. Og ellers så er der jo kun real ud i godsejen, men ellers så er der
hvad der skal simuleres, hvad reallyd tænker jeg, fordi der kan ikke være reallyd på en filmet på en færge. Nej. Det kan jeg ikke forestille mig. Der må være for meget larm. Og så når de sejler. Det gør de jo ikke jo. Så det kan måske godt være reallyd jo. Åh, men der, er, altså, der bliver jo filmet udenfor, og jeg tænker, at hvis hvis man skal høre, at folk snakker og sådan noget udenfor. Ja. Men jeg tror lige meget af det nede i kabinerne, så det er reallyd. Det tror jeg også. Ja. Det tror jeg også. Jeg tror ikke, det er filmet på et skib, så. Men for jeg tænker også, der må også være så meget rumklang og sådan. Nej, jeg ved det ikke. Pas. Skriv til os. Skriv til os dernede. Filmtekniske filmeksperter. Skriv til os, er det reallyd? Ja. Ja, så vil jeg det. Eller siger de, nej, dreng, selvfølgelig er det ikke det. Skriv til os. Yes. Men i hvert fald, at de formår at få en så meget intens, så mange følelser, altså både Pilo Asbæk og Søren Malling får hårene til at rejse på en, når de er på, og når de laver de her meget intense scener, og det er jo egentlig bare replikker, de sidder bare og snakker, sådan helt basic, og så får de alligevel hårene til at rejse på en. Det er helt fenomenalt skuespil, fenomenal historiefortælling. Og jeg er kun fuldstændig enig, så jeg vil også placere den i Hall of Fame, det fortjener den. Ganske enkelt. Og jeg faktisk, det er sjovt, du siger det. Altså, jeg var sådan, fuck, jeg skulle have placeret på min top 5. Jeg ved ikke helt, måske er her, vil jeg måske skifte noget med, fordi er, grund til, at er på jer. Er på din top 5. og fuck. Spoiler. Jo, okay, måske er stadig med. Ja, spoiler, den ligger på. Måske jeg vil bytte noget med den, fordi jeg synes, det er en bedre film. Er, fordi der er også noget affektion, spoiler, der er affektionsværdi hen over vores top 5 mest, top 5 danske ikoniske film, tror jeg, vi er nødt til at kalde den. Der er der noget affektionsværdi indenover. Og så derfor tror jeg, er der. Fordi den introducerede mig til Tobias Lindholm og Michael Nør. Men så film, der er den en af de tunge vægtløfter i Danmark. Og forklare det, man burde. Den er lidt gammel, hva'? Den er fra 14. Ja, 12. 12? Mm. Shit. Nå, vi er placeret i Hall of Fame. Hall of Fame! Det var alt for dagens afsnit. Vi har set kapringen, og hvis at... ja, giv den noget kærlighed. Giv den noget like, hvis du kunne lide den. Giv os et subscribe, hvis du synes, vi er cool. Ring på klokken, hvis du vil have notifikationer, inden, eller når vores afsnit kommer. Og en halv time, inden vi har premiereafsnit. Vi er at finde på de sociale medier. Det er Instagram hos Filmhulen. Tak for det, Norman. Tak for det. Vi er på Facebook. Hvor at man kan skrive til os i en personlig besked, en paybear. Man kan også både på Instagram og Facebook se billeder. Hvad der kommer. Hvad der har været. Konkurrencer. Instagram. Nogle gange nogle lidt gange. Konkurrencer. Men altså primært Facebook er det, hvor vi promoverer. Så er vi også på farten. Instagram, iTunes. Hvad sagde du? Instagram og iTunes? Nej. Jeg sagde Spotify og iTunes, Lars. Jeg har købt det. Nej. Spotify og iTunes. Ja. Og filmen her, den er købt i en genbrugsloppemarked. Husk at købe jeres film i genbrugen. Støt for pokker. Og det er en DVD-film. De sidste 3-4 film, jeg har set, har været DVD-film. Og vores øjne er ikke et sæt ud af hovedet for os. Så det er så pissefedt at gå ned og sige, hov, den her skal vi se. Yes. Merch. Yes. T-Public. Amerikansk, der kan man få alt, hvad der er blevet lavet. Det er mainstream art. Ja, Batman, Superman, Aquaman, whatever, filmhulen, merch. Man kan købe lidt alt derinde. Der kan være 12, for det kommer fra USA. Vær ops på det. Hvis ikke man tør sats på 12, så kan man købe det fra Spreadshirt. Og Spreadshirt, der har vi kun filmhulen, merch. Og det betyder, at det kun er med vores logoer, ting vi siger, whatever. Yes. Sådan nogle ting. Ja. Vi lige det selv fede er det. Det fede merch. Yes. Vi har så lige bestilt noget af det hjem, og det er så bitte kvalitet. Det er uden at pege nogen ud, men personligt så kan jeg faktisk bedre lide det fra Spreadshirt, end jeg kan lide det fra T-Public. Jeg synes, det er fuldstændig bedre kvalitet. Så. Og der er en dansk butik, så der er max fragt, man skal betale der. Der gik en, tror jeg, en 4-5 dage, så fik jeg min bestilling. Og hvis du bestiller det fra T-Public, kan der godt gå en måned. Ja. Hvis ikke 2 måneder. Yes. Så der er også lige det her til med. Ja. Men støtter os, hvis man har lyst til at støtte os, så kan man gøre det den. Eller bare har lyst til at købe noget nice tøj. Og så skal der lyde en stor tak til Kassen for at have tegnet vores avatar. Link til hans YouTube ned i beskrivelsen. Så nåede vi hele vejen rundt. Det tror jeg. Fedt. Tak fordi I lyttede med. Hej. Stop dawdling and take down that walker.